Ikke så hurtigt. Nej. Det gør jeg sgu da. Det kan jeg ikke, det for det her. Er der god lyd på det her kamera? Ja, så for at sige. Det håber jeg. Det drejer. Du kommer til at gå langsommere. Ja, det gør det ikke nu. Det er godt, det her. Det er nok, det er hjælp. Nej, jeg kan ikke prøve. Jeg har reddet mig en gang, det er nok. Ja, det er det også. Ej, for det er sådan. Det har jeg sgu også. Håber en mega. Michael, du fik 2 flasker vodka. Du kan godt tage en time mere nu. Nej, det er vi ikke tid til. Den kan filme i 11 minutter. Er det gå stærkt, det her? Michael, Roligt, ja. kan du lige løfte den ene arm? Hvorfor? Prøv lige. Sådan. Sådan. Hvad fanden var den her stedet for? Er der noget, det er også nok? Du ikke det? Så kan man holde med igen. Vi kommer lige herhen. Du skal herovre holde hende. Nej. Jamen, hun gør ikke noget. Men jeg tør ikke over hegnet. Gå derover hen, det var der lavet. Ja, vi er henne ved hegnet, ellers så... Ej, nu er det lige meget. Nu kommer de tilbage igen. Hold lige til at stoppe. Nu. Smil! Altså begge to kigger inden du siger af. Ja, skal den egentlig ikke være det, ikke? Nej. Så falder jeg sgu ned. Læner du forover halsen på ham. Og holder ved. Hold du ved godt. Eller hvad det er. Og så svinger du det der ben over. Nej, nej. Hvad for en del? Må jeg stige af? Nej. Nej, det ved du hvad jeg er.